Fingerpad-øvelse, Die on the Work Plane. Den her på dansk. Den her øvelse, den handler om arbejdsfeltet Workplane, hvordan man kan indsætte en ny arbejdsflade, som kan hjælpe dig i dit designarbejde. Først skal vi lige finde øvelsen. Vi trykker på Learn. Og ruller ned og finder den rigtige øvelse. Den er her. Vi trykker på Begin Lesson. Og frem kommer en terning, som ikke er helt færdig. Vi skal nu indsætte 5-tallet og 6-tallet. Først så flytter jeg lige den engelske instruktion lidt over til venstre. Vi kan lige kigge os omkring og se, at de andre tal findes på terningen. Det smarte er nu, at vi gerne vil lægge et arbejdsfelt oven på den flade, hvor vi skal arbejde, og det skal jeg vise nu. Vi trykker lige Next. I midten er der et lille bitte blåt kryds. Vi kan lige zoome ind og kigge på det. Sådan. Så skal vi flytte et arbejdsfelt over. Det gør vi ved i menuen til højre og trække et arbejdsfelt over. Sådan. Og sætte det i det blå kryds. Og slippe. Så går vi videre. Trykker på Next. Og frem dukker en orange markering af et 5-tal. Vi skal nu finde vores 5-tal i menuen til højre. Vi ruller ned og finder et 5-tal her, som vi trækker ind i den orange markering. Sådan, slipper vi. For bedre at kunne se, hvad jeg laver, så kan man godt dreje lidt og kigge fra en anden synsvinkel. Og man kan også zoome lidt ind. Sådan. Vi trykker på Next. Fordi at 5-tallet sidder på arbejdsfladen her på terningen, så kan vi se, at det er for højt. Det har faktisk en højde på 4 mm. Det kan vi se, hvis vi trykker på den hvide vi skal lige flytte lidt her. På den hvide prik i midten. Sådan der. 4 mm. Vi holder den nede og trækker tilbage, indtil vi får den ønskede højde på 1 mm. Sådan, så slipper vi. Og vi trykker på Next. Nu skal vi have arbejdsfeltet flyttet op til den sidste flade på terningen, hvor vi skal indsætte 6-tallet. Det foregår på samme måde, at vi finder vores arbejdsflade menu herover til højre, trækker det ind og lægger det op i det blå kryds. Sådan, slipper vi. Nu vil vi kunne se, hvis vi drejer vores synsvinkel, at arbejdsfladen ligger ovenpå på feltet på terningen. Nu skal vi finde 6-tallet. Først så trykker vi lige Next, så går vi ned og leder efter 6-tallet hernede. Og jeg kommer lidt langt. Sådan. Så trækker vi 6-tallet over i den orange markering. Så. Og slipper. Vi trykker på Next. Nu skal vi også formindske 6-tallets højde til 1 mm, ligesom 5-tallet. For at kunne det, så flytter vi lige vores synsvinkel, så vi bedre kan se, hvad vi laver. Og jeg vil kunne se her. Vi skal lige sådan der. Så kan vi bedre arbejde. Og jeg vil kunne se her, at højden på 6-tallet på nuværende tidspunkt er 4 mm. Jeg holder knappen inde og trækker ned til 1 mm og slipper. Sådan, så trykker jeg på Next. Nu skal vi have flyttet arbejdsfladen tilbage til dets oprindelige placering. Og det gør man simpelthen ved, at man trækker en ny arbejdsflade ind i et tomt område. Og det gør jeg hermed.
Så vi skal uden for vores arbejdsfelt herude. Slipper. Sådan her. Så trykker vi på Next. Nu skal vi lige have grupperet alle de elementer vi har, og det gør vi simpelthen ved at trække en sådan lige øjeblik. Vi trækker et felt hen over hele terningen. Sådan der. Så er alt markeret. Så kan vi trykke på den knap heroppe i menuen, der hedder Group. Det vil sige, at de grupperer sammen og kan nu ikke ændres enkeltvis. Så kan man bedre rykke rundt med hele sin terning og få alle elementerne med på en gang. Vi trykker på Next, og vi er færdige med denne øvelse. Så trykker man på Exit Lesson, og tilbage ved hovedmenuen.